Hej, Lars Andersen her. Det er ikke så tit, man kan få herboende danske muslimer til at tale mere eller mindre lige ud af posen, sådan officielt, når det kommer til, hvilke politikker de ønsker, hvilke samfund de ønsker, om de går ind for øh, de øh, almindelige frihedsrettigheder, som vi har her i Vesten, og hvordan de gerne så samfundet blive i fremtiden og den slags ting. Så jeg synes faktisk, det er meget interessant, at øh, Isam B, altså ham fra Outlandish, der har skrevet en sang til højskole højskolesangbogen, der vist nok hedder Ramadan i København. Ja. Øhm, han har givet et interview, øhm, hvor der er en bid af det, hvor han taler om sine politiske ønsker og hvordan han ser Danmarks udvikling i fremtiden. Og jeg synes egentlig, det er så interessant, at vi øh, bør høre det og øh, tale om det. Men før vi ligesom taler om det, så kan vi jo se på, øh, at. Øh, Isam B. og Outlandish, de på et tidspunkt var stødt af nøgne skuldre. Det er en, en nyhed fra TV2 fra efterhånden en del år siden, det var 2006. Men der står her, hiphop-trioen Outlandish, der har muslimsk baggrund, fik fjernet en sanger inde i en ærmeløs kjole fra scenen under optagelser til deres kommende TV-juleshow. Det har fået Dansk Folkeparti til at kræve en redegørelse af DR. Bandet ville ifølge BT ikke optræde sammen med kvinden, fordi hendes bare kvindearme er forbudt ifølge islam. Så øh, en, øh, en rimelig hardcore muslimsk fyr, hvis man skal tro de her ting. Og det kan vi også godt komme til at stifte bekendtskab med nu, hvor vi hører, hvad han egentlig øh, tænker om Danmark og Danmark i fremtiden der i weekenden i Jyllandsposten. I det her store interview med dig i weekenden i, i Jyllandsposten, der siger du, at ja. der er en elefant i rummet. Vi muslimer bliver flere og flere. Vi får flere børn end jer. Hvorfor er det vigtigt for dig at påpege? Igen den her med demoniseringen, som jeg kan mærke, især fra Folketinget, som jo smitter af på medierne, at det er noget, de er bange for. Men det er bare en virkelighed. Så på en måde er det også en invitation til. Kom lige ud på gaden eller kom ud til skolerne eller kom ud til gymnasierne. Altså, det er, er lige så meget også en, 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 et wake-up call til til rektoren ude ud på gymnasiet. Jeg stanser så her første gang. Han siger, at det er et wake-up call og det er virkeligheden i Danmark. Ja, men sådan er vi sådan set så langt, er vi er enige. Vi er bare enige fra meget forskellige kanter og ved meget forskellige steder hen. Han siger, at muslimer bliver flere og flere, og det gør de også, selvom Tjekte og andre øh, outlets prøver at forvirre os almindelige danskere til at tro, at det ikke er tilfældet. Man kan bare se på øh, statistik fra øh, integrationsbarometer, hvor man kan se, at kurven går op. Øh, I kan se billedet her. Øh, så ikke-vestlige mennesker, altså muslimer, bliver flere og flere i Danmark øh, procentvist i forhold til øh, den etnisk danske vestlige befolkning. Og så siger han, at vi bare skal holde os til det, Ja, det har han da fuldstændig ret i. Vi skal forholde os til det, så langt som vi skal modvirke den udvikling. Vi skal sørge for, at demografien ikke går den vej. Vi skal ikke have flere muslimer i Danmark. Vi skal have færre muslimer i Danmark. Og nu sidder folk så og tænker, at jeg er en farlig racist. Det er jeg sådan set ligeglad med, øh, men vi kan prøve at kigge på nogle links, bare sådan for at kvalificere, hvorfor jeg ikke har lyst til, at den her demografiske udvikling, som Isam B. han, øh, han rigtig nok er inde på, sker, hvorfor den skal fortsætte. For eksempel øh, har DR en artikel, og det er jo ikke ligefrem det er allermest højorienterede outlet i hele verden. De har en artikel om, at øh, der var lavet en undersøgelse om, at vestlige indvandrere koster statskassen 33 øh, milliarder kroner om året, og vi kan prøve at læse her. Ifølge en analyse fra Finansministeriet koster ikke-vestlige indvandrere og deres efterkommere 33 milliarder kroner, mens de vestlige indvandrere giver en økonomisk gevinst til statskassen på 5 milliarder. Men hvorfor trækker de ikke-vestlige indvandrere øh, på de offentlige finanser? Øh, det øh, er der ifølge analysen flere grunde til. Lav tilknytning til arbejdsmarkedet, så står der, at de arbejder meget mindre og derfor betaler mindre skat, øh, og at de har forskellige livsforløber, de er også mere syge og alt sådan nogle ting. Så der er mange grunde til, at man ikke skal have flere muslimer i Danmark. Den rene økonomiske velfærdsstatsmæssige grund er en af dem. Øhm, vi kan også prøve at kigge på den øh, nyhed, der for nylig har været der, hvor øh, det, det siger, at øh, jeg kan læse op, Opseksvægte tal afslører etnisk ansigt i dømte for voldtægt og grov vold. Det gør mig ubeskriveligt vred, siger justitsministeren uden at han vil gøre noget i virkeligheden ved det. Det er i udbredt grad ikke vestlige indvandrere og deres efterkommere, der bliver dømt for voldtægt og grov vold. Justitsminister Peter Hummelgaard s. er forolig og vil slå hårdere ned på tendensen. Ja, right. Det kommer ikke til at virke noget som helst. Det eneste, der kommer til at virke, er at ændre demografien i Danmark, sådan at de mennesker ikke er her. Eksperter er dog ikke enige med ministeren i, hvordan problemet løses. Så ned i artiklen, som er betalt, bag betalingsmur, men jeg har gennemgået det i en af mine andre videoer, der kan man se, at en tredjedel af, af de dømte for voldtægt der grov vold, ifølge den her øh, undersøgelse, er, øh, er mennesker fra minoplande, altså ikke vestlige indvandrere. Øh, endnu en grund til, at de ikke skal være der. Og så lad os bare tage en øh, en, øh, en anden ting her fra 24. Regeringspartier rystede over, danske muslimers holdning til terrorangreb, holdninger kan hurtigt blive til handlinger. Og så øh, er det så deres, øh, deres øh, reaktioner på terrorangrebet den øh, 7. oktober i Israel, hvor man altså er rimelig glad for den slags øh, ting, I kan læse øh, artiklen selv. Øh, og så har vi også en... Øh, Og hvis vi skal gå videre til andre ting, sådan lige bare for at kvalificere debatten her, så kan vi tage en undersøgelse fra CEPAS, der er fra 2009, hvor man undersøger øh, muslimers holdninger til, øh, til for eksempel homoseksualitet og religionskritik. Og så kan man se den her tabel. Mener du, at lovgivningen bør forbyde homoseksuelle at dyrke deres seksualitet? Danskere, der svarer ja, det er 3%, ikke særlig mange. Indvandrere, 33%. Jeg må se, det er en, en hardcore tidobling af øh, homofobien blandt indvandrere, og så efterkommerne falder en lille smule med 27 men der er slet ikke ned til øh, et dansk niveau på 3 Så de vil gerne forbyde øh, homoseksuelle i at leve, som de har lyst til, øh, og de vil også gerne forbyde øh, religionskritik i et langt højere omfang, end danskere gør. For eksempel er den her tabel. Den danske lovgivning bør i højere grad afspejle sharia-lovgivningen 11 procent. Det er mere end en tiende del, svarer, at det vil de godt, når man ganger det op med antallet af muslimer i Danmark. Jamen, så er der altså ret mange, der gerne vil indføre sharia i Danmark. Og så øh, bliver det også spurgt, lovgivningen for, bør forbyde bøger og film, der angriber religion. 50 procent, altså halvdelen af alle muslimer i Danmark, ville gerne, hvis de havde, akt, som de har, hvis de havde magt, som de har agt, Gør det simpelthen forbudt forbud indføre censur i forhold til øh, film og bøger, der angriber religion? Og så religion, ja, de mener selvfølgelig islam. De er jo piskeligt ligeglade med, at øh, kristendom eller hinduisme eller whatever bliver angrebet. De vil jo bare gerne putte folk i fængsel, øh, der angriber islam, eller øh, kritiserer islam, eller forhåner islam. Så der er en gigantisk stor andel af de her mennesker, der mener nogle ting, der er frygtelige. Hvis de fik magten, og hvis de for held til at indføre ting, hvilket de jo allerede har sådan by proxy i forhold til Koranloven, hvor Lars Løkke, han har allieret sig med med Mellemøsten i forhold til at begrænse danskernes ytringsfrihed, så har de jo allerede påvirket øh, den danske stat til at indføre øh, islamvenlige ting, altså at beskytte islam, at bekæmpe danskernes ytringsfrihed. Så der er tusind grunde til, at man ikke skal ønske sig den her demografiske udvikling. Det var også et langt spring. Lad os høre, hvad Isam B. ellers har at sige. Om ikke at være bange for det her. For jeg tror, det der med, at vi går, at hvis, at hvis vi er bange for de her danskere, det kan godt være, at de ikke ligner majoriteten, men de er stadig danskere. Vi skal være bange for folk, der vil afvikle vores frihed, hvis de får magt til det selvfølgelig skal vi være bange for dem og bekæmpe dem, og bekæmpe dem, sådan at de ikke bliver flere. Det kommer til at ske med remigrationer, udvisninger, øhm, alle mulige tiltag, man kan lave. Jeg har øh, en tråd om det på mit øh, Twitter-feed, øh, mit x tweet det kan jeg også øh, linke til. Vi skal være bange som danskere. Der er, der er en grund til at være bange. Øh, I samme B. han lyver, hvis, øh, hvis man ikke er bange for den her udvikling, så hader man i virkeligheden Vesten og frihedsrettigheder. Og det gør, at de ikke er kristne. Og de er muslimer. Hvis vi ikke ser deres religiøsitet, eller rummer dem, hvad gør det så? Jamen det skubber dem så væk. Vi skal ikke rumme det her. Vi skal skubbe dem væk. Vi skal skubbe dem væk til deres øh, kulturelle hjemlande, altså Mellemøsten og Afrika. De lande, som de kulturelt hører til. Der skal de her mennesker bo, sådan at de ikke får held til at afvikle Danmarks frihed, danskernes frihedsrettigheder, danskernes ytringsfrihed, ret til religionskritik, bøsser og, lesbiske og LGBT's, alle mulige rettigheder. Jeg ved godt, at de her mennesker, de er ligeglade med deres egne rettigheder, fordi vi jo typisk gerne har mere af, af, det her indvandring. Men altså, jeg vil sådan set gerne beskytte dem, selvom de øh, har sådan lidt selvmordstrang. Øhm, så det skal vi være ufattelig opmærksom på og ufatteligt bange for. Ser du Danmark blive et, øh, et islamisk land i fremtiden? Hvorfor skulle det ikke det, hvis herre og fru Jensen frivilligt i fremtiden øh, vælger at konvertere? Fordi at øh, det giver mest mening i deres liv. Det kan jeg ikke se noget galt i. Altså vi gik fra asetro til... Hvis herre og fru Jensen frivilligt vælger at konvertere, jeg vil gerne afsløre, at hvis der kommer de her øh, konversioner af herre og fru Jensen, altså almindelige danskere, så sker det på baggrund af, at folk føler sig så utrygge i forhold til at være en kristen minoritet, hvis det engang sker, at man simpelthen føler sig tvunget til at konvertere til islam for ikke at blive angrebet i, i, i helt samme omfang, som man ellers ville. Fordi man ved jo fra historien, fra, øh, fra lige nu, at kristne i muslimske lande bliver forfulgt. Så jeg kan da godt forestille mig, at almindelige mennesker på et eller andet tidspunkt måske vil konvertere, men det bliver jo ikke frivilligt, eller fordi de elsker øh, islam og profeten. Det bliver jo, fordi de er pisse bange for, hvad der sker. Hvis man ikke konverterer, det er jo sådan, det kommer til at foregå. Kristendom hvorfor skulle vi ikke gå til en anden religion? Det skræmmer nogle af vores politikere, og det er jo det, nok derfor, at jeg nogle gange synes, at det skal man prægge til, for jeg synes, det skal være i orden, og øh, at være som mig. Jeg skal ikke gå og sådan... Det er i orden at være som dig, i B. Det er bare i orden at være som dig i Mellemøsten. Vi skal undgå, at folk er som dig i Danmark. Vi skal forsvare vores kultur, vores vestlige kultur, det, der har bragt os velstand, frihed, tryghed, øhm, tillid mellem mennesker, det skal vi forsvare, og hvis vi får mennesker nok, som I som B med hans holdninger til tingene, så mister vi det. Så ja, det er helt i orden, at man er som dig, Isam, men det skal foregå i mellemøsten, øh, eller i, i Nordafrika, eller hvor øh, de her mennesker nu kommer fra. Tænk, åh, jeg må helst ikke øh, vise, hvem jeg er, fordi øh, så bliver jeg så frataget i mit statsborgerskab, eller, øh, eller jeg skal skride hjem til mit eget land og så videre. Igen, han har en rigtig nok analyse i Sambé, og ikke dum, absolut ikke, men... Man skal fratage mennesker deres statsborgerskab, hvis man afdækker, at de har de her holdninger. Og det har rigtig mange muslimer. Så det er rigtigt, at den danske stat, den skal ikke tildele statsborgerskaber til mennesker, der vil skade den danske befolkning. Den skal fratage statsborgerskaber fra alle de mennesker, der er skadelige og som er indvandrere og som ikke passer ind i Danmark. Det skal den begynde på, så det som Isam B er bange for og siger, at det må ikke ske, det siger jeg. Det skal ske. Det er nødt til at ske. Vi er nødt til at beskytte vores kultur, vores rettigheder, vores frihed, vores kvinder og børns sikkerhed. Og derfor skal vi gøre de her ting. Derfor skal vi begynde i stort, stort antal at tage alle de statsborgerskaber fra de her mennesker, som vi overhovedet kan det der er lidt er at øh, jeg ved ikke om vi kan kalde det tragikomisk i det i som B det er jo at der, der findes en, øh, en konspirationsteori i hvert fald en meget vedholdende teori på, øh, på den øh, meget øh, højorienterede, måske den højre nationalistiske fløj i Europa som hedder den store udskiftning altså den, den europæiske mm. befolkning bliver udskiftet med en ikke-europæisk befolkning primært øh, af arabisk oprindelse. Er det mm. det du peger på her at det det tror du også er ved at ske? Nej, det tror jeg ikke, det tror jeg ikke. Jeg tror, hvis man gerne vil have færre araber og... Først siger han, at der kommer flere, og de føder flere, og at Danmark nok kan blive et muslimsk land. Og så siger han, nej, det vil ikke ske. Which one is it? Altså, man må vælge en af dem. Begge dele kan ikke være sandt på en gang, i Isam. Hvad hedder det? det er Det i det hele taget muslimer, der, kom, der ikke kommer herfra. Så skulle man stoppe med at bombe deres lande. Vi har... Det er rart at finde nogle ting, man er helt enige om, også med samme præmis. Ja, Vesten skal ikke suse rundt i Mellemøsten, i Afghanistan, alle mulige steder, og øh, lave det til krigslejepladser. Ja, Vesten skal ud af Mellemøsten, Vesten skal ud af Afrika. Vi har ingenting at gøre der. Det bringer kun ulykke til os selv. Det bringer ulykke til de mennesker, der bliver maltrakteret for PTSD, i forhold til at være militært udsendt til de her steder. Så ja, det skal vi holde op med, med det samme at skifte religion før som folk. Altså fra asetro til kristendom. Fra fra tro til kristendom. Håber du at at islam folk, det nej, er det, nej, nej. det Det ved jeg ikke, altså, om jeg håber at folk hvis, hvis hvis det gør folk glade, hvis det gør folk glade, hvis folk finder mening i det. Og nu har jeg jo set at der er mange hvide danskere der konverterer til islam. Og der han har set, der er mange hvide danskere, der konverterer til islam. En kæmpemæssig del af den gruppe, der gør det, det er kvinder, der bliver tiltrukket af hypermaskuline øh, muslimske mænd, for de er hypermaskuline, de er maskuline på en dårlig måde, mange af dem, men dog meget maskuline. Det er øh, at vise sig og være voldsom og bestemme og dominere og sådan noget. Altså alle de der fortegnede øh, maskuline karaktertræk, det er sådan det, de dyrker, og det er der mange kvinder. Også danske kvinder, der, der så bliver tiltrukket af, og så konverterer de, og så et par år efter, jamen så ender de øh, i mange tilfælde på et eller andet kvindecenter med nogle børn og en helt dysfunktionel familie, fordi de fandt ud af, at ham der den muslimske landmand, han jo nok ikke lige præcis delte de øh, karakteregenskaber, som de nok egentlig gerne vil have i virkeligheden. Så noget med at være øh, velovervejet, rolig, ikke at være voldelig, øh, opdrage børnene øh, til at kunne øh, begå sig og kunne lide Vesten og den slags ting. Så ja, der er mennesker, der konverterer til islam. Også en del kvinder. Men der er rigtig mange, der fortryder det meget, meget bitterligt bagefter. Som, som, som har fundet lys og lykke i det. Fredvær med det. Det, jeg synes, der er vigtigt, det er, at deres naboer ikke er bange for dem. Det, der er vigtigt, det er, at deres naboer ikke er bange for dem. Vi skal være bange for den demografiske udvikling i Danmark. Vi skal være bange for, at muslimer gør Danmark til et markant dårligere fattigere, mere utrygt, voldeligt og, og hæstligt land, end det kunne være. Alle tal siger det. Det er ikke bare noget, jeg sidder og finder på, fordi jeg er en, en ond racist. Man kan se på imperi. at det er sandheden. Det er dyrt, det er farligt, det er øh, voldsomt, kriminelt, det bringer død og ulykke og vanvidsbilisme og infiltration af offentlige myndigheder og alle mulige ting med mig. Vi skal være bange. Der er ikke noget galt i at være bange for det her, og øh, og gøre noget ved det, fordi frygt har jo ingen som helst gavnlig effekt, hvis man så ikke agerer på at, øh, at gøre det bedre, at, øh, at forhindre det, der, der er ved at ske, altså det, som, som gør en bange, så... Det er et meget interessant interview med, med Isam B. Og jeg vil ønske, at flere herboende muslimer, øh, som talte rent ud af posen i forhold til forskellige ting, men det er utroligt svært at få dem til at gøre det, fordi de ved udmærket godt, hvis de talte rent ud af posen, så ville de komme i gigantiske problemer, når de sagde, at, øh, at bøsser skulle i fængsel, at folk, der var øh, forhånet deres religion, skulle i fængsel, at øh, man skulle indføre sharia, at man skulle gøre alle mulige vanvittige ting. Øh, der er er totalt antivestlige, anti-danske og destruktive og forfærdelige. Det ved de godt, det er derfor det er ret svært at få øh, muslimer til at tale ærligt om, hvad de egentlig ønsker sig øh, i den store øh, politiske slikbutik, Så det må man da sige, at det må man da give en sådan en lille håndsrækning til Isam B her, at øh, det gør han dog i et eller andet omfang i den her øh, podcast. Det var min video for i dag. Hvis du vil støtte min kanal og mit arbejde, så kan du gøre det ved at trykke ned på et, et link her neden under videoen. Så kan du støtte mig med det, der svarer til en, en lille fadøl om måneden. Tusind tak for at se med. Vi ses i næste video.